For anden halvleg til start, siger man, I kender jeres plads og kender, det er ikke plads, som vi startede ud med. Det er ikke lige der er kommet ind, at I ikke har gjort det godt, for jeg har skruet alt muligt andet. Og vi skifter ret hurtigt ud igen. Jeg skal høre, om der er nogen dernede i forsvaret. Hvad hedder det? Jeg tænker, der skal ske en eller anden justering dernede. Kan der ske en justering? I hvert fald det er vigtigt, at vi kommunikerer frem og tilbage der, når du bliver tilbage, og du løber frem. Ja, det gør det, så vi også selv for. Ja. Det har vi plejer, vi gør. Ja, det blev sådan helt mærkeligt, da jeg så, at vi lige pludselig op til mig, som jeg på et tidspunkt. Men det var så, fordi du var nede.